Så er jeg tilbage, og nu vil jeg prøve at sætte et SIM-kort i telefonen for at se, hvordan den fungerer. Og det gør jeg som sagt ved at fjerne batteriet og sætte SIM-kortet ind. Det er jo så enkelt, som det kan være næsten. I med batteriet og på med bagklappen. Bagklappen behøver ikke at blive sat i på en bestemt måde. Den kan sådan set bare klikkes på hele vejen rundt. Det er ret ikke, jeg skulle tænke på. Nu zoomer jeg lige lidt på kameraet, så vi kan se, hvad der foregår på skærmen. Sådan. Så har jeg fået sat SIM-kortet i og startet den op og indtastet min PIN-kode. Når man ser på skærmen, som den lige er startet op, så har vi fem ikoner øverst på skærmen. Det er et ikon for favoritter. Hvis jeg klikker på det her, trykker på det her, kan man se, at jeg ikke har tilføjet nogen endnu. Så har vi et Twitter-ikon, hvor man kan formentlig bruge sin Twitter-konto frem. Det vil jeg da tro. Så er der et ikon for baggrundsbillede. Så er der et ikon for play, hvor du kan se billeder eller se film eller nogle af de ting, du måske har optaget. Og så er der en genvejsknap, hvor du kan lægge genveje til både hjemmesideadresser og programmer ind. Så hvis vi lige går ud til tilbage til startmenuen, så kan vi se, at vi har i bunden af skærmen her en indikator, som bringes op og ned med en rød knap, hvor vi har en knap til play igen, og vi har en knap til at få tastaturet frem, almindelig telefontastatur, og vi har en medieknap, som bringer en direkte ind til fotos, musik og video, som ligger på telefonen eller på kortet. En beskedknap, som giver mulighed for at læse beskeder eller oprette nye beskeder, e-mails osv. Og en søgknap, som kan søge såvel på internettet som på selve telefonen. Den kan vi skjule igen sådan der. Så har vi en hovedmenu, som bringes frem ved at trykke på den midterste knap her i bunden. Den ligner en ganske almindelig Sony Ericsson menu, hvor vi har play, play now og internet, programmer, medier, meddelelser, kamera osv. Sådan der. Det var det, jeg lige ville vise om Sony Ericsson Vivas den her gang. Jeg håber ikke bruge det til noget. Tak fordi I så med.